Og nu overstået. Du fryser altid, Simon. Det kan godt være, det er Det føles godt. Ja. Pas på. Skrøbelig. Hun er skrøbelig. Ja. Yes. Nej. Fantastisk. Hjælp jer op. Så er det Maria, hun skal låne teltet i aften. Det er morgen. Okay. Det er meget godt. Ja, Dizzy. Og Johnny Cash. Okay. Der er nogen, der kender dig. Fantastisk. Ja, det må man sige. Daft Punk. Fantastisk blad. Hvis ikke har en skøb. Det er hvor er du, hvor procenter han siger? Det er fedt. Og gasolin på banen. Og så lige en til et dansk det her. Hvad sagde det her? Jeg bare tænkte på, at jeg fik peber. Det kan godt få. Det. Men nu synes jeg, jeg har fået rigeligt. Lige lidt længere ned, så er den været god. Jeg var glad for, at det var lige over. Nej, ikke alle de regler. Ja, tur! Det var smadret. Åbne munden der. Så. Ja, altså højt. Tredjepladsen går til hold 1. Andenpladsen går til hold 2. Tredjepladsen til hold 1. Nej, vi må have kamera. Okay. Er det en pizza? Det er noget. Hold 3. Ja! Endelig når de får lov til at kaste pizza på Simon. Helt tæt på! Så må vi se, hvad dommeren siger til reglerne. Hvad er reglerne? Elev! Det er brødrene nu. Det er brødrene nu. Jeg har jo sådan en nakken bag sig. Lovely. Jo. Go ninja, go ninja, go! Det er tørt sangen, ikke? Det er staven, ja. Det er alle sammen her til
Fuck, hvor godt, mand. Er det? Jeg kommer til at dele noget Det er sådan der, eller sådan noget. Jeg kommer til. Jeg tror nok, at... No. Not that. Altså, hvis jeg ikke vidste bedre, så skulle man jo kraftedeme tro, der var en af jer, der var blevet 30. Kæft, man har levet på en lort, der ligger derude. Føj for satan, mand, da. Hold kæft, man. Godt, det ikke er mig, der stod model til det, der. Det kan jeg godt love for. Men hallo? Var du ikke i Thailand, Knejt? Jo. Jamen for helvede, Simon, er du kommet? Jamen så er det jo 30 års fødselsdag. Ja, det er mig, ja. Ja, for jeg havde da godt hørt noget om, du skulle holde den her. Jo, der er man jo altid velkommen. De lægger altid hus til og have til og sådan noget, når der er nogen, der holder et eller andet i familien. Det er så Ja, det er rart, fandme dejligt med sådan en bror, mand og så, og det gør sgu ikke noget, det gør det ikke. Har hun altså en sød pige, det er hun sgu godt nok. Jeg ved ikke, går det lige an, at jeg lige synger lidt for damen. Det er fordi, er det dig, der skal æde alt det der der foran? Det mener det nok, ja. Satan, ja, men der er der heldigvis en lang aften foran, ikke? Jo, ja. Du har da brækket dig noget andet, så du kan vel opbrække dig det der. Vi har jo hørt om noget med noget blå et eller andet. Nej, det ved jeg ikke, vi skulle i, for så får I sat mig ikke ret pænt badeværk til om aftenen der. Nej, men det er jo det der, når jeg ser dejlige piger, så får jeg sådan lyst til at synge. Jeg ved ikke, går det an? Må jeg godt lige synge for Jeanette, eller? Nej, det må du gerne, det må du gerne. Så har du nok heller ikke hørt, hvordan det lyder, men det finder du ud af nu. Det lyder ikke ret godt, men det er fandme hjemme højt, det kan jeg godt love jer for. Så Jeanette, er du klar for sådan en lille bitte sang? Det er fandme i orden, du. Smuk som et stjerneskud, som tiden går, smukkere ser du ud, og efter et stjerneskud, og efter sådan det bliver nu. Det ved jeg ikke. Har du overvejet det, Simon, hva'? Nej, det går ikke over. Skal du i de giftemands klub, eller hvad? Jeg er på vej, ja. Ja, for der er der noget med noget, der glemte, og så noget. Er det sket i Thailand, eller Jamen, hvad? det er det. Jamen, det kommer, romantikken kommer lige over Rafael. Nej, det er ikke engang Rafael, Nej, du det er er. ikke. Er det ellers ikke ham, der sådan lige pludselig blev romantisk på et tidspunkt? Jamen, det gider han ikke sådan. Nej, Donatello. Og jeg vil også sige, sådan en som He-Man, han kunne sætte dem op i blød i knæen, når han så sådan en som Jeanette, altså jo. He-Man var da også en af de der. Ja, det var han. Ja. Flot og fyr. Men Turtles, det har nu altid været noget sådan, ikke? Jo. De 4 brødre der. Og så tænker jeg på andre 4 brødre. Hold kæft, mand. Dennis, Kenneth, Simon og Martin. For helvede, mand. Der var godt nok gang i hjemmet derhjemme, og der er sådan 4 knejder der. Mor Birta, det må være et hårdt, var det ikke det? Det er jo det der. Det er også lidt strøm. Noget med noget strøm. Du blev lidt sur på kinden en gang. Nå, det kan han godt selv huske også. Det er andre, der kan i hvert fald. Nej, det var noget med. Og det er da også synd at drille, når du nu var sikker på, hvis man tog strøm ind for din kontakt. Min strøm. Ja, det er strøm. Og tænk, han tog sgu strøm ind fra dig, ja, ikke også? Det er ikke pænt gjort, vel? Nej, og tænk sit anlæg med. For helvede, du skal ikke stjæle min strøm, Kenneth! Jamen, det er da ikke sjovt, når det bliver bare stjålet fra en. Nu er du måske blevet lidt klogere, du ved godt, det ikke hænger helt sådan sammen med dig, hva'? Men det fyldte mig ikke, det er gjort, altså. Og nu er det jo det der med, at du er jo blevet faktisk en rigtig klog dreng, ikke?
Og for det første har du jo sådan ligesom gjort klar til, at der skal ske noget med hende der, ikke? Det er fandme et klogt valg. Det er nok det klogeste. Det tror jeg også. Nej, men nu er det jo så lige, at jeg har sådan gået og kigget lidt, og jeg synes faktisk ikke, der er noget af det der blå ulepis der nogen steder. Nej, det er først senere. Det er først senere, når han skal have de der 30 shots på en gang, eller hvordan er det? 30, det gik godt. Det gik godt, nej, men jeg ved bare, der er et eller andet med det der, jeg havde godt hørt noget om. Men det er ikke blå længere, nu bliver det grønt. Ja, står det bedre til badeværelset, eller hvad? Det passer lidt bedre. Ja, for jeg vil nok sige, den gang der, hvor du har drukket det der vodka med de der blå uler i. Hold kæft, du brækket dig, mand. Det kom lige op, og badeværelset, det var fuldstændig blå. Jeg ved ikke lige, hvor populær du var der. For satan, mand. Jeg vil så sige, at hvis det havde været mig, så har jeg nu nok kommet til at knække mig lidt mere af det der, du drak dengang, du var barn. Mælk med saftevand. Okay. Føj for satan, mand. Men det er der til at få kvalde, mand. Det lyder rimelig næste, det går. Ja, det har du også fuldstændig glemt, du gjorde, eller hvad? Ja, men, Lykkelig glemt, tror jeg. ja, så tror jeg, det er bedre at æde hele det fad der alligevel. Ej, kan du komme igennem det, så synes jeg fandme godt nok, han er sej. Det må jeg altså indrømme. Men nu ved jeg ikke... Kære lille Simon, kære lille Simon, tillykke med din fødselsdag. Ingen har som dig fortjent det. Dejlig fest i dag. Bøtte vil bare sige, at der findes hej, din lige. Gæsterne sig rejser, og du skal have et høj hurra. Så må det jo være godt nok. Forstod I det, eller hvad? For så synger jeg bare igen.